Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i actionfilmen Terminator Dark Fate fra 2019. Here to kill you. Hey, go! You come with me or you're dead in the next 30 seconds. Come on! Get fire suckers in! Who are you? I'm the person saving your life. Terminator Dark Fate ligger hårdt ud, fordi den starter med at vise os klip fra James Camerons originale Terminator 2 Judgment Day. Den viser os simpelthen scenen, hvor Sarah Connor, hun fortæller sin psykolog, at hun ved, hvornår jorden vil gå under. Det er simpelthen det første, vi ser i filmen. Og det er jo en meget dramatisk og meget mindeværdig scene fra en meget mindeværdig film. Og det er meget ballsy at huske os alle sammen på sådan den der action-klassiker, som Terminator 2 jo er. Men det er simpelthen også en måde at gå tilbage i tiden på, fordi når vi nu husker den scene, så er vi altså pludselig tilbage i en tid, hvor vi har set Terminator 1 fra 1984, og Terminator 2 er den, vi er i gang med at se nu. Og det er altså meget fint, og det er en tid, hvor der ikke eksisterer nogen af de efterfølgende film. Altså hverken Terminator 3, tv-serien Sarah Connor Chronicles, Terminator Salvation eller Terminator Genesis. Ingen af de film eksisterer simpelthen, når vi ser den scene, og når vi husker tilbage på den scene, og hvor vi så den scene første gang. Så tro det eller ej, Terminator Dark Fate prøver rent faktisk at starte sin historie med at få os alle sammen med en tidsmaskine tilbage til en anden tid, hvor der før der eksisterede alle de her sequels. Det er da ret ironisk, at filmen prøver det. Eller er ironisk det rigtige ord, det kan jeg aldrig huske. Det er forbandet Alanis Morissette der. Men under andre omstændigheder, det er det, den prøver at gøre. Den prøver simpelthen at tage os tilbage før alle de her sequels. Da vi så har fået etableret historien og fået startet igen og bla bla bla, så skal vi i gang med den nye historie. Vi skal møde den unge, søde, hårdt arbejdende mexicanske pige Danny, der kommer til at spille en rolle i den her film. Hun lever sådan et stille liv med hårdt arbejde og bla bla bla. Hun tager sig af sin bror og sin far, og det er altså meget fint. Men så er det så naturligvis pludselig, at der sker noget mystisk. Der dukker noget op. En dræberrobot fra fremtiden, der vil slå hende ihjel og bla bla bla. Det kender vi alle sammen, og den kan lave sig om, så den ligner forskellige mennesker, og sådan er det jo. Men naturligvis, fordi vi er jo i en Terminator-film, så dukker der også noget andet mystisk op. Der dukker nemlig en supersoldat fra fremtiden op, der vil beskytte den her pige Danny. Og den her supersoldat er en kvinde, der hedder Grace. Og så har vi jo simpelthen lagt an til historien her i Terminator Dark Fate. Grace og Danny stikker af fra den her dræberrobot, den jager efter dem. Men undervejs så møder vi også en gammel kending, nemlig Sarah Connor herself. Hun dukker simpelthen op for at hjælpe de her to piger. I tidens morgen så kæmpede Sarah Connor jo for at ændre fremtiden og stoppe dommedag, og det lykkedes åbenbart. Men nu er det altså en ny fremtid, der skal stoppes. Der er et eller andet, der går galt. Den her dræberrobot, der jager vores helte nu, den kommer fra en anden fremtid, hvor mennesker og maskiner stadig slås, men nu er det andre grunde, end det var oprindeligt. Og den fremtid, som det hele handler om nu, det her, den her mexicanske pige Danny, altså et eller andet med at gøre på en eller anden måde. Og det er sådan set det plot, som Terminator Dark Fate kaster sig ud i. Og før vi går nærmere i kødet på det, så lad os lige kigge bag kameraet på filmen og på rollelisten. Filmen her er instrueret af Tim Miller. Det var ham, der også lavede Deadpool, den oprindelige Deadpool fra 2016. Så det var meget fedt. Og så er James Cameron simpelthen tilbage som producer på filmen. Vaskeægte producer på filmen, åbenbart efter scene og så fremdeles. James Cameron har også været med til at skrive historien, men der er altså, jeg tror det er
8 credits, der er på forfatterne, sådan med story by og screenplay by og bla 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 i starten. Så det er lidt af en... ja, det er en lidt ustyrlig satan, den her film, apparently. Rollelisten består af en række super seje chicks, selvfølgelig, som jeg nævnte tidligere. Mackenzie Davis spiller Grace, der er den her nye supersoldat, der kommer tilbage til nutiden. Det er hende, vi kender fra Blade Runner 2049 og The Martian. Så spiller Natalie Reyes Danny Ramos, som altså er den nye Sarah Connor, om jeg så må sige. Hende har vi... ikke rigtig set i så meget før. Jeg bemærkede, at hun var med i Nicolas Cage-filmen Running with the Devil. Jeg ved ikke, hvor fed den film er, og jeg ved ikke, hvor stor hendes rolle er, når hun er krediteret som The Woman. Anyway, sådan er det. Så er Linda Hamilton naturligvis tilbage som den gode gamle Sarah Connor, og det er jo altså ikke meget, man har hørt til hende siden Dante's Peak i 1997, men vi havde hende rent faktisk i kassen tidligere i forbindelse med Curvature, hvor hun havde sådan en lille rolle i, og det var meget cool. Så er Arnold Schwarzenegger tilbage, og ham har vi jo haft i kassen tidligere i forbindelse med Maggie, som var en super fed lille film, og vi har også anmeldt Terminator Genisys her, og han går rundt og laver nogle mærkelige små ting i øjeblikket. Aftermath for eksempel, som jeg skal have fanget. Den har ikke skulle være en meget stille, rolig lille film, men meget cool. Så det er det. Og så er det Gabriel Luna, der spiller Rev 9, den nye Terminator, den meksikansk udseende Terminator, The Mexinator, eller hvad man kalder det. Og han er sådan et relativt ubeskrevet blad for mig i hvert fald, men hvis man har fulgt med i Agents of S.H.I.E.L.D. tv-serien, så kender man ham godt, for det var ham, der dukkede op og påtog sig Ghost Rider-rollen. Så sådan er det. Det er sådan lige de vigtigste navne her på rollelisten i Terminator Dark Fate. My name is Sarah Connor. When I was about her age, a Terminator was sent to kill me. To stop the birth of my son John. Leader of the Resistance. Which Resistance? The human Resistance. Against Skynet. The AI that's trying to wipe us all out? I've never heard of it. Good. John and I changed that. We changed the future. Saved 3 billion lives. You're welcome. Where's your son now? Jeg havde faktisk hørt en del gode ting om Terminator Dark Fate, før jeg satte mig ned og så den. Så meget faktisk, at jeg var lige ved at begynde at glæde mig til filmen her. Det er jo altid farligt. Det er aldrig en god. Det kan aldrig komme noget godt ud af. Og ganske rigtigt, advarselsklokkerne begynder at ringe ret kort ind i den her film. Som sagt, vi starter med det her flashback til Sarah Connor, der sidder og fortæller, at hun ved, at dommedag sker, et klip fra Terminator 2, så ser vi en ny scene, som jeg ikke skal gå for meget ind i, fordi jeg vil ikke spoile det, hvis ikke man kender det, som ligesom resetter timeline, og efter det, som også er sådan en flashback, så kan vi ligesom starte på den her nye tidslinje, den nye historie, som Terminator 6, eller T6, eller hvad vi skal kalde den, Dark Fate her, vi kan gå i gang med den nye historie, som den vil takle, som altså følger direkte op på Terminator 2. Og det, der så sker i starten på den her Terminator 6, som jo så også er en slags Terminator 3, om jeg så må sige, det er jo, der sker præcis det samme som i de foregående film, altså T1 og T2, og til en vis grad også T3, den oprindelige T3, der sker også det samme. Altså først ankommer der en supersoldat eller en Terminator, og så ankommer den anden, den modsatte person, og så finder de deres mål, og så begynder alle at flygte. Og det er basically... hvad der sker i den her film. Vi får alle de samme scener, som vi har set før, igen. Vi får dem vel at mærke her i Dark Fate, bare i dårligere, grimmere udgaver, med mindre mindeværdig dialog, dårligere spillet, grimmere klippet, grimmere filmet og sådan noget. Men i bund og grund, så har vi set alt i den her film før. Hele plottet her i Dark Fate handler om, at Terminatoren skal slå Danny ihjel, den her meksikanske pige. Altså, det er hele plottet i filmen.
Der sker ikke andet i den. Og det var jo fint nok i Terminator 1, fordi der kendte vi ikke historien. Vi vidste ikke noget om den her dræberrobot, eller så meget fint. Men allerede i Terminator 2, så blev man jo nødt til at lægge en ny vinkel på nogle af ting. Der kunne ikke bare ske det samme igen. Man havde byttet om på det her med, den gode Terminator var der, onde Terminator var den gode, og der var forskellige aspekter i det, og Sarah Connor-karakteren, John Connor-karakteren, sådan. Der var en masse, der foregik en masse ting, og pludselig blev karaktererne proaktive. De gik i gang med en aktiv plan for at ødelægge Cyberdyne, i stedet for bare at stikke af fra de her Terminator og sådan noget. Så der skete noget andet i 2'eren, end der gjorde i 1'eren. Men det gør der altså ikke her. Det overraskede mig godt nok en lille smule, fordi jeg troede helt ideen med at få Cameron tilbage i Terminator-franchisen, som han har holdt sådan lidt i armslængde siden 2'eren. Jeg troede helt ideen med det var, at han skulle finde på noget nyt, men Dark Fate fortæller præcis den samme historie, som vi har set før. Så James Cameron, han redder på ingen måde den her serie. Han gør det nærmest værre. Der er intet spændende eller interessant ved plottet i den her film. Der er intet nyt. Og jeg ved godt, at Terminator 5 og 4 var forfærdelige. Jeg elsker 3'eren, men nok om det. Men selvom de var forfærdelige, så prøvede de i hvert fald noget anderledes. De prøvede at lave om på det, altså vi så den voksne John Connor i 4'eren, og de lavede fuldstændig om på timelines og tog tilbage i tiden og frem i tiden i 5'eren og sådan noget. Det virkede ikke, men det var noget nyt. De prøvede noget andet, alt andet lige. Det her, det er jo bare en kopi af en kopi af en kopi. Vi har set alt før. Og netop det her med, at James Cameron, han betragter det her som en direkte sequel til Terminator 1 og Terminator 2, det er jo problematisk, fordi det kan han jo sagtens sige, ja, det er en sequel til de to film, men han opfører sig som om, vi ikke har set 3'eren, 4'eren og 5'eren, og det har vi jo, de eksisterer, vi har set dem, så han kan ikke bare sige, nå, men glem de eksisterer, fordi vi har set dem. Og samtidig, så selvom den her film den så opfører sig på den måde, som om vi skal ignorere og lade som om vi ikke kender noget til Terminator nærmest, så går den alligevel ud fra, at vi kender Terminator-konceptet så godt, den her film, at den nærmest dårligt gider forklare tingene i den. Altså, der er ikke noget som helst forklaring omkring tidsrejser, og hvordan det kan lade sig gøre, og hvorfor folk dukker op, som de gør, hvad der egentlig skete i fortiden. For det har vi jo set i de andre film, så det ved vi godt. Så det er sådan en underlig måde, at den både lader som om de andre film eksisterer, og som om de ikke eksisterer. Altså, der bliver lige sådan ær til Robson lidt forklaringer, sådan halvhjertede forklaringer af den her supersoldat. Og forresten, så skete der det i fremtiden, sådan lige indimellem det der øredøvende larm fra actionsekvenserne, når hun lige kan få et ord indført der, så råber hun lidt plotforklaringer til heldinden der, og så det. Men ellers så går film ud fra, at alle er med. Og den går så meget ud fra, at alle er med på plottet her, at den nærmest Dark Fate her, den nærmest ikke engang gider at registrere karakterernes reaktioner på det her overrublende cirkus, som de havnede midt i. Altså det er bare sådan noget, der er en dræberrobot efter dig fra fremtiden, og den vil slå dig ihjel, og det er altså meget forfærdeligt. Hvorfor står du stadigvæk der? Løb, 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 løb! Det er sådan ligesom den måde, den behandler sin heltinde. Hun får overhovedet ikke tid til at processere alt det her, og tage stilling til det, og noget som helst. Det er bare sådan noget, nej, men du har jo set de andre film, der skal komme videre. det fungerer naturligvis, som man måske kan regne ud, ikke særlig godt. Lad os lige kigge på casting et øjeblik, fordi der blev gjort et stort nummer ud af, at Linda Hamilton er tilbage i rollen som Sarah Connor. Dels fordi hun er tilbage i en rolle, hun ikke har været i mange år, dels fordi vi nærmest slet ikke har set hende i biografen i nogle film i mange år. Og det er fedt at have hende tilbage. Det er super fedt, hun er her igen, og hun ser toptrænet ud, Linda Hamilton, men hun ser gammel ud. Hendes ansigt er et hav af rynker, og hun ser ud, som om hun har været igennem en hel del. Ikke nogen plastiske operationer til hende, og jeg elsker sådan, som hun ser ud. Altså, hun ser fantastisk ud, når hun står der. Der er nogle enkelte skud, hvor hun får lov til at lige et øjeblik at stå stille og bare kigge ud af vinduet, og man kan se alle rynkerne i hovedet på hende og sådan noget.
Det er fantastisk, fordi hun ligner en rigtig person. Hun ligner en rigtig figur. Hun er det eneste i den her film, der ser sådan rigtig virkelig ud, fordi hun har rynker, og hun ser ud, som om hun har levet og sådan noget. Det er super fedt, at hvad hedder det, Linda Hamilton er tilbage igen og ser cool ud og sådan noget. Desværre så synes jeg, at instruktionen er så talentløs i den her film, at den ikke rigtig får de super mange gode reaktioner ud af mig på, at Sarah Connor er tilbage. Forstået på den måde, at der ikke som sådan nogen gensynsglæde. Jeg bliver glad for, at Linda Hamilton er tilbage og frisk, men Sarah Connor-karakteren er jeg sådan lidt... det virker lidt koldt og stift og kalkuleret og sådan noget. Og så skal hun sige den replik, I'll be back. Og så sidder man bare lidt med himmelvendte øjne og siger, right, that's a new one. I 6. film, hvor alle en karakter har sagt det i hver film mindst, så er det sådan lidt trite efterhånden. Og det hjælper så heller ikke på den store return af Sarah Connor, at hele den scene, hvor hun kommer tilbage og skal være kickass, og man finder ud af, at hun er med i filmen, den ser vi nærmest i traileren, i sin fulde længde. Vi ser decideret hele hendes introduktionsscene i den her film i traileren. Altså, nu må vi simpelthen have henrettet de der trailerklipper. Det nytter ikke noget. Gang på gang, så bliver de her film ødelagt. Altså, jeg ved godt, den oprindelige Terminator havde også problemer, fordi de afslørede vist nok i den trailer, hvad det var, der skete, eller i pressematerialet i hvert fald, hvad det var, at fidusen var med, at Arnold han var tilbage, at han pludselig var good guy og sådan noget. Tænk, hvis man kunne have sat sig ned og se den film uden at vide det. Det var der sikkert nogen, der gjorde dengang, for det var nemmere dengang. Men nu her i reklamematerialet til den her film og sådan noget, på plakaten og traileren og alt det her, så er der altså ikke nogen hemmelighed, at Sarah Connor er tilbage. Og det er så en ting, men noget andet er, at man decideret har vist hele hendes introduktionsscene i traileren. Det er ikke fedt. Så der mangler lidt følelsesmæssigt punch på, at den karakter vender tilbage. Så må vi vende opmærksomheden mod vores unge heldinde, det er Danny, som jo skal være den nye Sarah Connor, om jeg så må sige. Hun har ingen personlighed, den her karakter, overhovedet. Natalie Reyes, der spiller rollen, brænder overhovedet ikke igennem. Altså, hvis jeg må være en lille smule grov, så ligner det, at man har taget den første og den bedste kvinde fra rengøringsholdet og hed hende ind til den her rolle. Vi skal bare bruge en mexikansk kvinde. Kom, tag hende der. Altså, seriously, hun bringer intet til den her rolle. Og den anden heldinde, som hun er sammen med, altså Mackenzie Davis, som spiller Grace, den der supersoldat fra fremtiden, hun er heller ikke særlig godt castet. Egentlig synes jeg, det virkede som en meget god idé, fordi jeg har set nogle andre ting, hvor hun var meget cool og sådan noget. Jeg tænkte, hun kan da godt spille den her rolle, men der er noget med Mackenzie Davis, der gør, at hun ser for spinkel ud i den her rolle, og så spiller hun ikke rollen særlig godt. Jeg tror ikke, hun har gennemskuet, hvad det er, hun er. Hun skal jo være den nye Kyle Reese, nærmest sådan lidt sådan den type der, men hun får altså ikke knækket rollen. Hun er fuldstændig utroværdig som supersoldat, og lige før hun også er lidt utroværdig som menneske, så det er heller ikke godt. Men det værste i casting her, det er dog den nye Terminator. Altså, ham her, skuespilleren Gabriel Luna, han er mildest talt ligegyldig. Altså, man kunne fristes til at sammenligne ham med en af de der stockfotos, der sidder i sådan en billedramme, når man køber dem. Altså, han er simpelthen så Blandy McBland, så det hele kan være nok. Hvis man husker på Robert Patrick tilbage i T2, altså det er jo the gold standard. Han altså bare et, når man ser et billede af ham, så ser han skræmmende ud. Denne her nye Terminator, The Mexinator, det er simpelthen den mest flade, ligegyldige præstation nogensinde. Altså, det sekund, han forlader framen i den her film, så har han glemt. Altså, man har overhovedet ikke nogen fornemmelse af, at han eksisterer, og han er nogen trussel. Der er slet ikke den her vedvarende trussel fra Terminator-karakteren, sådan så at selv når han ikke decideret er i gang med at jage dem, så frygter de stadigvæk, at han kommer hvert øjeblik, det skal være. Som en god skurk selvfølgelig skal opføre sig i en film. På den måde skal han behandle sin film, skal en god skurk gøre. Men det gør man slet ikke her. Altså, lige så snart Terminatoren går ud af billedet, så er det bare sådan, nå, jamen, vi må hellere, ja, hvad er det, vi skal? Altså, der er slet ingen fornemmelse af den her trussel, der kommer efter dem hele tiden. Den der unstoppable force.
Det er jo også fordi, måske, altså, grund til, at karakteren er så dårlig, når han så endelig er på, så kan den her nye Terminator alt, og han er usårlig. Og det er bare ikke spændende. Altså, det her med, at han kan morfe sig ned til alt. Altså, de har taget sådan Terminator T-1000-ideen fra med det her flydende noget, som så er blevet videreudviklet. Det har de så taget nu og gjort det sådan noget sort goo, som kan forme sig til alt og danne sådan en hel krop ved siden af det her endoskeleton, så der pludselig er to Terminator karakterer, hans menneskelignende krop og hans skelet, der går ved siden af hinanden, og så nogle gange så går de ind i hinanden og sådan noget, og så bliver de en fuld tør. Altså det giver ingen mening, og det ser helt vildt åndssvagt ud, og han er usårlig, det er det, der er problemet. Og det var jo okay i Terminator i 1984, det her med, at hele plottet er basically også, at de prøver at flygte fra den her Terminator. Han er unstoppable, han vil slå med lige meget hvad, men når han bliver ramt, altså Arnold i 84-filmen, så kan vi se, at det, der gør skade på ham, og han bliver, tingene holder op med at fungere og sådan noget, og han begynder, hans hud mangler og sådan noget, der bliver sår og alt det her sådan noget. Selv i Terminator 2, hvor der var også den her sådan seemingly unstoppable robot og sådan noget, T-1000, når han begyndte at blive skudt tilpas mange gange, så begyndte det at påvirke ham, og han begynder sådan malfunction stille og roligt i løbet af filmen og sådan noget. Men nu, i denne her udgave, The Mexinator der, der sker ikke noget med ham. Lige meget, hvor de mest, altså han får smidt alt muligt i hovedet, håndgranater og biler og alt muligt, og der sker intet med ham. Han er helt okay, han er usårlig. Så det stiller jo så også spørgsmålet, hvorfor gør karaktererne det samme hele tiden? Altså jeg mener, hvad skulle denne her håndgranat kunne gøre, som de 40 tidlige håndgranater ikke har kunne gøre ved den her robot? Altså, hvorfor skulle denne her shotgun kunne lave et hul i den her robot, som ikke bare blev lappet igen, når de sidste 40 skud fra andre shotguns ikke gjorde noget? Altså, det får også handlingen til at virke dum. Og fordi, hvorfor prøver de ikke at tænke i nye baner, de her karakterer, når det obviously ikke virker, det de gør? Og det gør jo så også, at jo længere det her fortsætter, jo dummere og dummere virker filmen, fordi de her karakterer lærer altså apparently ikke noget af at den manglende effekt, de har på den her nye Terminator. Så det. Som sagt, det er ikke nogen hemmelighed, at Arnold Schwarzenegger også dukker op igen og er tilbage som T-800, eller hvad fanden det nu, han hedder, og han der går sådan noget tid, før han dukker op i den her film. Jeg tror, der går næsten over en time, før han dukker op i filmen. Og det er selvfølgelig lang tid at vente på det, hvis man bare sidder og venter på det. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der gør. Men når Arnold så dukker op i filmen, så synes jeg, han gør det godt. Altså, jeg kan godt lide ældre Arnold. Han ser skide godt ud med gråt skæg og lidt trætte øjne og sådan noget. Ja, Arnold er bare super fed. Men den karakter, han spiller, den her gamle Terminator-robot, den er altså en misfoster nu. Nu vil jeg ikke spoil noget omkring det, men det, de har gjort med karakteren, er simpelthen så ubehjælpeligt, at det er til at tude over. Det giver ingen mening, og det er sådan en virkelig dum punchline, det de har gjort med karakteren. Og det er som om alle bag den her film har glemt, hvad det er, Terminator-konceptet går ud på, hvad Terminatoren er, figuren. Og det er et tilbagevendende problem andre steder i filmen. Altså, der er sådan adskillige ting, der simpelthen ikke giver mening i forhold til kernekonceptet i den her film. Som om, altså, at det nu er blevet rebootet og restartet så mange gange, den her franchise, at den bare er blevet sådan perverteret misfoster af sig selv. Og en anden ting, der er vildt spøjst, når Arnold dukker op sådan cirka en time ind i den her film, så går det pludselig op for Dark Fate. Hov, der er ingen humor i den her film. Og der var jo sjove momenter i nogle af de andre. Vi må hellere tilføje lidt humor. Og pludselig er det Arnold, der skal være comic relief i den her film. Og ja, det er sådan cirka lige så kajtet som Terminators forsøg på at lære at smile i T2. Det er det altså. Det virker ikke. Nå, men på trods af alt tidsrejse, science fiction koncepter og alt det her løjse, så er de gode gamle Terminator film jo i bund og grund solide actionfilm. Og
Her fejler Dark Fate altså også. Den er elendig instrueret og elendig konstrueret som actionfilm. Altså actionsekvenserne er bare larmende, og de er uden form. Der er ingen sådan opbygning, der er ingen små lækre detaljer, der er ingen flair i de her actionsekvenser. Altså kampscenerne er mekanisk afviklet og sådan uinspireret, og det fungerer altså overhovedet ikke for filmen. Og filmen har sådan et par store af de her såkaldte set pieces. Der er sådan en kæmpe kamp i en fabrik, der er en biljagt, der er sådan en meget dramatisk sekvens i fly i luften, hvor to fly støder sammen og sådan noget, mens vores helte er inde i det ene og sådan noget. Og der er et kæmpe showdown til sidst, der udspiller sig ved en stor dæmning. Og det er sådan de store hovedsekvenser, actionsekvenser i den her film, der hvor der er flest penge, der bliver brændt af. Og ingen af dem fungerer. Altså, ingen af dem bringer noget nyt eller interessant til bordet. Og intet af det ser virkelig ud. Altså, alt i den her film ser ud, som om det er blevet gennemknippet af CGI. Det er et problem for mange Hollywood-film nu om dagen. Det er også noget, vi snakker om jævnligt og sådan noget. Det her med CGI, det bare får det her uvirkelige look. Og folk åbenbart bare ikke har opdaget, at tingene ikke længere ligner ting i virkeligheden, fordi nu er man bare så vant til, at alt har det der CGI-look. Men altså, for os, der trods alt lever i den virkelige verden, og hvis man kigger ud af vinduet nogle gange op på virkeligheden, så er det altså ikke sådan, tingene ser ud. Det er både den her grading, og så er det den her overflade af CGI, hvor alt ligesom har været igennem en computer, og har mistet virkelighedsfornemmelsen, og det er et problem. Og jeg synes, det er også værd at bemærke, at en film med det her budget, og så stor som den er, og det er stadigvæk Industrial Light & Magic, og alle de her folk, der har lavet effekterne til, det er virkelig bemærkelsesværdigt, hvor mange middelmådige og dårlige effektskud der er. Altså, for eksempel den her Terminators metalbelægning, som jo så nærmest er sort nu, den er markant mindre overbevisende end i Terminator 2. Og når den her nye Terminator hopper gennem luften, så ligner han nogle gange sådan en klasket gummifigur. Sådan lidt ligesom Keanu Reeves gjorde i Matrix 2 og 3, når han pludselig bliver til sådan en gummi og hopper rundt i luften, og man bare siger, det ligner jo ikke noget af det der. Det sker rent faktisk i denne her 2019 200 millioner dollar dyre amerikanske actionfilm med Industrial Light & Magic effekter. De har rent faktisk nogle gummifigurer, der hopper rundt. Ej, det kan simpelthen ikke være meningen. Det er ikke i orden. Altså, Terminator Dark Fate er definitionen på den moderne Hollywood actionfilm. Uambitiøs, uden vision, uden drive, bare larmende mas med CGI helt indover. Man kan overhovedet ikke mærke, at James Cameron er tilbage. Altså, har han vitterlig fuldstændig mistet sit touch, den gode Cameron? Altså, vi havde ham også i kassen tidligere i forbindelse med Alita Battle Angel, og det var også horribelt. Men det, der er ekstra fascinerende ved Terminator 6 her, eller Dark Fate, det er jo, at den begår stort set de samme fejl som 5'eren. Altså, den har ligegyldige skuespillere også. Det hedder 5'eren også. Den har den her ineffektive skurk, som overhovedet ikke registrerer noget som helst. Jeg måtte slå op, hvem der var Terminatoren i Terminator 5. Det er en eller anden asiatisk skuespiller. Nå ja, det havde jeg glemt alt om. og den 6'eren her gør også det samme, som 5'eren gør. Det her med, at den genbruger scener fra tidligere film. Og tror, vi ikke lægger mærke til det. Altså, vi har set de scener, og vi har set de scener i Terminator-universet. Den her Dark Fate, den hiver altså nogle af de her samme tricks ud af ærmet, som Terminator 2 gør, fordi den ligesom lægger sig op af den. Og det er jo altså en 30 år gammel film, som vi alle sammen kender. Altså, det kan godt være, at Cameron lader som om det her, det er en uofficiel træer, men det er altså en sekser. Der skal altså være noget nyt og interessant i spil, hvis man vil lave en Terminator 6, og det har Dark Fate ikke. Det eneste positiv, jeg kan finde på at sige ved den her film, det er, at der trods alt er tre kvinder i centrum af den her kæmpe, altså 185 millioner dollar dyre actionfilm. Det er fedt. Tre kvinder i centrum. Tre kickass kvinder. Well, to af dem i hvert fald kickass. Det er super fedt.
Men det er jo ikke nok. Altså, de her kvindelige actionhelte, de har fortjent en bedre film, og det har vi som publikum altså også. Jeg er altså bange for, at vi er nået til det punkt, hvor det er tid til at lade Terminator-franchisen dø. Terminator Dark Fate er ude på amerikansk DVD, Blu-ray og 4K-skive. Der er nogle deleted scenes og nogle featuretter på ekstra materialet, men ikke noget snak fra Cameron og instruktøren på et kommentarspor. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre. I'll be back. Ha! You didn't know I'm gonna say that, did you? That's what you always say.